jeg vil så gerne fortælle lidt om opgave 10, og det der med opgave 10, det er alene oprimning, hvor vi får ligesom givet det her skema her, eller den her tabel her, hvor vi ligesom får givet nogle oplysninger om klipning, noget om syning og noget om tryk og logo, og vi får ligesom givet nogle maksimumer, som vi skal forholde os til. Så det man starter med, det er selvfølgelig at opstille til en begrænsning, hvor vi har begrænsning nummer 1 her for klipning, og det jeg så gør i klipning, det er så, at jeg har min begrænsning her, altså bare hvor jeg siger, at mit short her, det er x'erne, og mit long her, det er y'erne, og så har jeg selvfølgelig mit maksimum herovre, og det jeg så gerne vil, det er, at jeg vil isolere y, og derfor starter jeg på det der, og ender med så at komme frem til y er lige med 1000 minus 0,25 x. Præcis det samme gør jeg sådan noget her i syning, hvor jeg igen bare starter med min begrænsning, som jeg har her fra min tabel, og så igen isolerer y, og samme fremgangsmetode, alle skal i gang, så nede i tryk og logo gør jeg selvfølgelig præcis det samme. Og så har jeg så nogle ligninger nu, hvor de kommer til at skære hinanden, og for at finde ud af, ligesom, hvor de skærer hinanden, så jeg kan regne på mit dækningsbidrag senere hen, så sætter jeg så de to ligninger lige med hinanden. Så får jeg så en x-værdi, og den x-værdi putter jeg ind i en af de to ligninger, som jeg lige har brugt, og der får jeg så en y-værdi ud. Så derfor får jeg klipning plus syning er selvfølgelig lige med det der. Det samme gør jeg ned ved klipning og tryk og logo. Det samme gør jeg her ved syning og tryk og logo. Og så har jeg så alle mine begrænsninger, som jeg skal bruge. Så nu har jeg altså mit polygonområde, hvis jeg så vil vælge at sætte det ind i GeoGebra. Og så kan jeg ellers begynde at regne på mit dækningsbedrag, fordi her i tabellen, som man kan se, der er min y'er her long, sådan en, den er 70, og en x, den er 60. Så det regner jeg jo så på hernede. Så ved klipning, der kan man se, der har jeg 1000 af y'erne, og jeg har 0 x'er, så derfor giver det 70.000. Ved tryk af logo har jeg 1440 af shorterne, det vil sige gange 60, og jeg har ikke nogen y'er, så derfor bare gange 0, så står den der ikke. Det giver så det her, kan man se. Og så her, når det så er to forskellige, så ganger man selvfølgelig x-værdien med det x op i dækningsbedrag, som var 60, og selvfølgelig den y her, så ganger vi så med long, altså vores y, som var 70, og derfor giver det 82.000. Præcis det samme har jeg gjort i klipning og tryk og logo, og det samme har jeg gjort i syning og tryk og logo. Og derfor kommer jeg så frem til, at der skal produceres